I den her video, der skal vi prøve at se, om vi kan finde ud af at løse det her traveling salesman problem. Så problemet det går ud på, at vi har en sælger, som skal rundt blandt, i vores tilfælde, 10 byer. Det kunne være et hvilket som helst andet antal byer, han skal rundt og besøge. Så har vi en afstandsmatrix, som fortæller os, hvor langt er der mellem hver par af byer her på hans rute af ting, han skal besøge. Og så skal vi altså have lagt en tur, eller lagt en plan for den her sælger, sådan at han kører kortest muligt. Det er sådan en af de meget klassiske kombinatoriske optimeringsproblemer, hvor man altså har 0-1 variabler. Så lad os prøve at se, hvordan det ser ud over i Excel. Så I har jo fået en template, hvor der er noget, der er fyldt ind. Den ser altså ud på følgende måde. Så her der har vi nogle punkter, givet XY-koordinater, de er plottet hernede. Det er for, at man har noget, at man kan begynde at tegne på. De har fået numre, alt efter hvilken rækkefølge de kommer i. Der. Og så har jeg regnet afstanden ud, simpelthen bare den euklidiske afstand mellem to punkter, rundet af til nærmest det hele tal. Så det er sådan en afstandsmatrix. Så vi skal læse den på den måde, at hvis vi vil køre fra by nummer 3 til by nummer 5, så er der 7 afstandsenheder. Så det er sådan, vi skal læse den. Så har jeg skrevet en lille roman herover om, hvordan man kan modellere det her med nogle x-variabler og så videre. Men for lige at tage det lidt mere formelt, så har vi her en 4-trinsraket, som vi kan skyde af her. Så det første, vi skal have styr på, det er, hvilke parametre har vi til sådan en model her. Og til vores model, så det eneste data, vi egentlig har, som vi skal bruge, det er den her afstandsmatrix. Jeg kalder den CIJ, som giver mig afstanden fra by nummer I til by nummer J. Den er jo så kvadratisk, ikke? Så har vi nogle variabler, vi kalder dem x, y, j, så ligesom for transportproblemet, så har vi altså sådan en dobbeltindiceret variabel her. Og det er jo, som jeg også nævnte sidste gang, eller tit smart, når vi flytter noget fra et sted til et andet. Og i det her tilfælde, der skal vi finde ud af, hvordan sælgeren skal flytte sig fra by nummer I til by nummer J, om han skal gøre det eller ej. Så det er sådan, vi definerer den. Det er en binær variabel, som antager værdien 1, hvis sælgeren kører direkte fra by I til by J, og 0 ellers. Så det vil altså sige, hvis man kører fra Horsens til Aarhus direkte, eller om man kører et andet sted hen undervejs. Hvis man kører direkte, så bliver det et 1-tal, og hvis man ikke gør, så bliver det et 0. På den måde, så kan vi jo så stykke alle de her direkte ruter sammen til en samlet tur, sådan en cyklus, eller cykel i vores problem her. Så har vi en objektfunktion, den vil gerne minimere turens længde. Hvordan gør vi det? Jo, vi tager simpelthen og siger, at hvis vi kører fra by 1 til sig selv, så bliver x-variablen her 1, og så koster det altså C11 afstandsenheder. Hvis vi kører i stedet for fra by 1 til by nummer 2, så koster det C12 afstandsenheder, men hvis den der x-variabel x12, den er 0, så tæller det ikke med. Så tager vi simpelthen summen over alle de mulige direkte ture, vi kan tage. Fordi hvis vi stykker dem sammen alle sammen, så summen af de direkte stykker, det må være lige med turens samlede længde. Så hvis jeg kører fra by 1 til 2 til 3 til 4 til 5 til 6 til 7 til 8 til 9 til 10 og så tilbage til by nummer 1, jamen så er det jo præcis den samlede længde, der kommer til at stå her. Så har vi også nogle begrænsninger. Og de siger, at hver by skal forlade sig sælgeren. Så sælgeren skal simpelthen køre væk fra hver by. Hvordan gør vi det? Jo, vi holder en by fast her, så vi tager by nummer 1, det første indeks, og så siger vi, at vi skal vælge præcis en by at køre hen til, når vi står i by nummer 1. Det er sådan den klassiske, vi har også set det i evalueringstricksene, vælg en blandt mange begrænsninger. Så vi skal altså vælge en blandt de 10 byer, vi skal køre hen til. Så vi lister muligheden, vi kan køre fra 1 til 1, fra 1 til 2, fra 1 til 3, og så fremdeles op til 1 til 10, og der skal vi vælge præcis en. Så den sum af binære variabler skal være lige med 1. Så lad os sige, at vi kører fra by nummer 1 til by nummer 3, så er x-variablen x13 lige med 1, og så skal resten være 0. Så vi kan altså kun forlade en by præcis en gang på den her måde. Det skal gælde for alle byerne, at vi kører ud af hver by. Så skal det også gælde, at vi kommer til hver by, for vi kan ikke køre ud af en by, vi ikke er kommet til før. Så vi har en række begrænsninger her for hver by, der siger, at for eksempel by nummer 1, der kan vi enten komme fra byen selv,
eller fra by nummer 2, eller by nummer 3, op til by nummer 10. Der skal vi vælge en by og komme fra hen til by nummer 1. Det skal vi også gøre for by nummer 2, og så videre op til by nummer 10 her. Så for hver by skal vi altså vælge et sted at komme fra og hen til den her. Og slutligt så giver det ikke mening, at sælgeren skal ligge og køre loops oven i sig selv, så han skal aldrig bruge variablerne x11, x22, x33 og så fremdeles. Han skal ikke køre fra by nummer 10 til by nummer 10. Det spilder tid. Så der siger vi simpelthen bare summen af alle dem her, de skal være 0. Og så har vi slutligt en begrænsning hernede, som siger ingen subture. Og det skal vi finde ud af, hvad det så dækker over. Det er jo ikke formuleret matematisk her, men lad os prøve at se, hvad det dækker over. Så indtil videre, oppe i den her template, jamen der har I fået givet de her venstre sider, som summer over en række her. Så det vil altså sige, at by nummer 1 skal køre hen til by nummer 1, eller by nummer 2, eller by nummer 3, og så fremdeles. Der skal vi vælge præcis en, man skal køre hen til. Det gælder jo så for alle vores byer hernede af. Tilsvarende gælder det også for alle byer, at hvis vi tager summen af de variabler, der peger ind i byen, så skal vi vælge præcis en. Så altså, vi skal køre ud af hver by, det er de begrænsninger, der ligger herovre, og vi skal køre ind i hver by, det er de begrænsninger, der ligger hernede. Og så har jeg summen af diagonalerne der, x11, x22, x33, x44, så fremdeles hernede. Den her celle, den skal altså være lige med 0. Så det er begrænsningerne. Objektfunktionen, det er som altid sumproduktet af afstandsmatricen med vores gule variable. Så vi er altså oppe og have et lille problem her med 100 variable og 21 begrænsninger. Lad os prøve at se, om vi kan løse det i Solver. Solver. Det resetter alt, så vi har en clean sheet at starte på her. Det første vi vil gøre, det er at sætte objektfunktionen til den her. Så vil vi minimere. Det har vi tænkt os at gøre ved at flytte rundt på alle de der gule variabler. Så skal vi tilføje begrænsninger. Og hele den søjle der skal være lige med. Hele den søjle der. Og hele den bunke her skal være lige med de her et-taller hernede. Okay? Og så kan vi begynde at løse. Vi får en løsning ud, som giver 16 enheder. Og så skulle man jo synes, nu har vi sørget for, at hver kunde bliver besøgt en gang, og hver by bliver besøgt en gang, og hver by bliver forladt en gang af den her sælger, og så skulle alt jo være godt. Men lad os prøve at se, hvad løsningen egentlig fortæller os. Den fortæller os, at vi skal køre fra by nummer 1 hen til by nummer 10, og så skal vi køre fra by nummer 10 hen til by nummer 1. Så det vil sige, at der er sådan en lille loop, hvor vi kører, lad os prøve at se ned på tegningen hernede, så vi kører fra by nummer 1 hen til by nummer 10, og tilbage til by nummer 1. Men det giver jo ikke en tur rundt blandt alt det her. Tilsvarende, så kan vi også prøve at se, hvis vi kører fra by nummer 2 til by 6, 6 til 2. Så der er også sådan en lille fjollet loop, som ligger der, 2 til 6, 6 til 2. Vi kan tage by nummer 3, den kører til by 9. By 9 kører til 3, så det er også sådan en lille fjollet loop. 4 kører til 5, 5 kører til 4, igen en lille fjollet en, og 7 til 8 og 8 til 7. Så der er altså tydeligvis noget galt her. Og det der er galt, det er, at vi har subture. Vi har altså nogle ture, som ikke sammen former en fuld tur rundt blandt alle de her byer. Vi har ligesom nogle små delture, hvor man siger, nå ja, men altså for kunde 1, der bliver den forladt, eller by nummer 1 bliver forladt, og den bliver også besøgt. Og det samme gælder jo for by 10 og så fremdeles. Så det er altså ikke nok at have det her med en peger ind og en peger ud af de her variable. Vi bliver nødt til at gøre noget mere. Og det vi skal gøre, det er, at vi skal til at tilføje nogle subtur-elimineringsbegrænsninger. Så det vi skal prøve at lægge mærke til, det er her, hvis vi har en x-variabel, der går fra by 1 til 10, og en fra 10 til 1, så er det ikke godt. Fordi vi har altså det problem,
at der så at sige bliver brugt for mange variabler hernede. Vi kan ikke både have x110 og x10.1 til at være 1 i en optimal løsning, fordi så hænger de her to kunder hernede ikke sammen med noget tilsvarende for alle de her små fjollede subture. Så det, der er galt, det er, at vi har for mange af de her små variabler. Så det, vi kan sige, det er, at vi må ikke have mere end et link mellem by 1 og by 10. Så x1, 10 og x10, 1, der må maks være en af de to, der tager værdien 1. Og så skal vi jo tænke, at der må være noget modelleringstrik her. Og den siger jo simpelthen, at hvis der er maks en af de to, der kan være 1, så tager vi x1 til 10 plus x10 til 1, sådan der. Og siger, at det kan maks være 1. Så kan vi også allerede tydeligt se nu, at det er brudt. Altså der har vi altså simpelthen en ulighed her, som bliver brudt. Så skal vi jo have det tilsvarende for variabel 2. Fordi lige nu der siger vi, at vi kører fra 2 til 6, og så kører vi fra 6 til 2. Det kan vi heller ikke. Så der er også maks en af de to variabler, der kan være 1 i vores endelige løsning. Så tager vi variabel 3 og siger, at den kører fra 3 til 9, og 9 til 3. Der er altså også maks en, der kan være 1 der. Vi skal have gang i variabel nummer 4, eller by nummer 4 her, og så sige, den siger, at vi skal køre fra 4 til 5, og så går vi ned og finder fra 5 til 4. Det er heller ikke godt nok. Sådan der. Og til sidst, så skal vi nu finde, at vi kører fra 7 til 8, og fra 8 til 7. Det skal også være mindre end lige 1. Og så kan vi tilføje de her begrænsninger, og så simpelthen fjerne de her subture, vi har set. Så prøv at se på, hvad der sker. Jeg kan se, at jeg har glemt de binære variabler, det må vi heller lige få gjort. De der gule nogle, de skal selvfølgelig være binære. Ja. Men altså, vi skal have tilføjet subtur-elimineringsbegrænsningerne. Sådan der. Og så har vi dem til at ligge der. Nu kan vi løse igen, og så kan vi se, om alt bliver bedre. Til OK. Vi kan se, at objektfunktionsværdien er steget ret meget, fra 16 til 35. Og vi kan se, at venstre siden her holder sig pænt mindre end lige højre siden. Så alle vores gamle subturbegrænsninger, de er altså nu overholdt. Og lad os se, om vi er i mål. Fordi vi kan prøve at se, at vi kører fra 1 til 10. Så kører vi fra 10 til by nummer 9. Så kører vi fra by nummer 9 til by nummer 10. Klokkers. Så det vil altså sige, at vi nu kører fra 1 til 10, 10 til 9, 9 til 1. Så hernede har vi altså en subtur igen. Hvad sker der yderligere? Hvis vi tager for by nummer 2, der skal vi køre til by nummer 6. For by nummer 6 skal vi køre til by nummer 5. For by nummer 5 skal vi køre til nummer 4. For by nummer 4 skal vi køre tilbage til nummer 2. Så hvad betyder det? Jo, det betyder, at vi altså kører fra 2 til 4 til 5 til 6 til 2. Så der er også en subtur herover. Nu har vi en lille subtur, der ligger hernede. Og vi har en stor subtur, der ligger herover. Så kan vi jo allerede regne ud, at hvis de resterende begrænsninger skal være overholdt, så skal det her også hænge sammen. 8, 7 og 3. Så lad os prøve at se. Vi går fra 3 til 7. Fra 7 til 8. Og fra 8 hen til 3. Så der er altså, som forudset, en subtur her. Det må vi prøve at se, om vi kan fjerne. Hvad er der galt her? Hvis der er en kant, eller en variabel, som er 1 fra 1 til 10, fra 10 til 9 og fra 9 til 1, så er vi jo igen det problem, vi må altså ikke have 3 her. Så det vil sige, summen af de her variabler, der ligger hernede, der må vi maks vælge 2 af dem. Hvis vi vælger 3 af x1 til 9, 9 til 10, 10 til 1, eller den anden vej rundt, jamen, så har vi altså en subtur. Så det går ikke. Så lad os prøve at se her. Vi kan tage de her variabler og sige fra 1 til 10, plus 10 til 9, plus 9 til 1 her. Der kan vi maks have 2 af dem. For ellers så har vi en subtur. Det skal vi også gøre for by nummer 2. Den kører fra 2 til 6.
Så kørte vi fra 6 til 5, så fra 5 til 4, og så fra 4 tilbage til 2. Sådan der. Der er så 4 kanter i spil, og vi kan altså ikke bruge dem alle sammen, men så betyder det, at vi må maks vælge 3 af dem. Slutligt, der skal vi se, at vi kører fra by nummer 3 til 7, så kører vi fra 7 til 8, og så kører vi fra 8 til 3. Der bruger vi 3, og vi kan maks bruge 2. Så skal vi prøve at tilføje de nye begrænsninger her til vores problem. Sådan der. De kan være mindre end lige højre siden her. Sådan der. Prøv at løse. Der skete ingenting. Den står stadigvæk på 35 der, objektfunktionen. Men vi har jo fjernet det her med, at vi kørte fra 1 til 10 til 9 og tilbage til 1. Lad os prøve at se, hvad der så er sket nu. Nu kører vi så fra by nummer 1 til by nummer 9. Så kører vi fra by nummer 9 til by 10, og så kører vi fra 10 til 9. Så vores solver har fundet ud af, jamen, jeg sagde, at jeg måtte ikke køre den her vej rundt, så er den bare fundet ud af, at den kan køre den anden vej rundt. Uden at der sker noget ved det. For jeg havde bare sagt, at jeg må ikke køre fra 1 til 10, 10 til 9, 9 til 1. De 3 måtte jeg ikke vælge, men så kører den da bare den anden vej rundt, for det koster jo det samme. Så jeg kan altså lynsnart lige putte en subtour-elimineringsbegrænsning ind, der hedder, at jeg må ikke køre fra 1 til 9, så fra 9 til 1, og så, eller fra 9 til 10, og så fra 10 til 1, sådan der. Der må jeg altså maks vælge 2 af dem. Lad os se, om der er mere galt. Så vi kører fra by 2 til by 4. Så kører vi fra by 4 til by 5. Så fra 5 til 6. Og så fra 6 til 2. Så det vil altså sige, at vi kører den her vej rundt nu. Før der kørte vi bare den anden vej rundt. Så det har den også fundet ud af herover, at vi kan bare vende turen om. Så vi bliver også nødt til at fjerne den subtur, som siger, at vi kører fra 2 til 4. Så fra 4 til 5. Så fra 5 til 6. Og så fra 6 til 2. Der kunne vi maks vælge 3 af dem. Og den sidste, den kender vi jo næsten allerede. Vi kører fra 3 til 8. Der kører vi fra 8 til 7. Og så kører vi tilbage til by nummer 3 der. Lad os så håbe da, at vi er i mål. Vi kan tilføje de nye begrænsninger, vi har lavet hernede. Kom der. OK. Og løs. Nu vil vi se, at den steg fra 35 til 36, den samlede turlængde. Og så må vi prøve at se, om der er flere subture, eller om alt er godt nu. Så nu kører vi fra 1 til by nummer 9. Så kører vi fra by nummer 9 til by 3. Fra 3 til 8. Fra 8 til 7. Fra 7 til 2. Fra 2 til 6. 6 til 4. 4 til 5. 5 hen til 10 og 10 til 1. Så nu er der ingen subtur. Nu har vi en stor tur, der kører rundt her igennem alle byerne på kortest mulig vis. 36 afstandsenheder bliver den samlede turlængde på. Og det er altså en måde, man kan løse et traveling salesman problem på. Det hedder begrænsningsgenerering eller constraint generation, hvor vi siger, at vi kan egentlig ikke liste alle de her subtur-elimineringsbegrænsninger på forhånd, fordi der er så mange af dem. Men vi kan løse vores lineære program, eller vores heltalsprogram, hvor vi har udladt dem, og så kan vi se, hvad er det for nogen, der mangler. Så kan vi tilføje dem, løse igen, se hvad er det nu for nogen, der mangler, tilføje dem, og så videre. Så på en dynamisk måde kan vi tilføje dem, der skal bruges, og undlade alle dem, som ikke skal bruges. Og det er faktisk, hvad skal man sige, i en meget mere teknisk version selvfølgelig, og en noget mere sådan udvidet version, den måde, man vil løse et ruteplanlægningsproblem på i dag, hvis man skal op og løse store problemer, så skal man have sådan en dynamisk måde at generere begrænsningerne på. Ellers kan man simpelthen ikke klare det. Så det her, det var en måde at løse et traveling salesman problem på. Så vi starter med en lille model, der hedder en assignment model, hvor man egentlig bare assigner hver by til en anden by.
og så begynder vi at fjerne subture, indtil vi til sidst står med en stor endelig tur, som når rundt blandt alle de her byer. En sammenhængende tur. Når du prøver det derhjemme, så skal du ende med at have en objektfunktionsværdi på 36, men du behøver på ingen måde at ende med den samme tur, og det er fordi, der er rigtig mange alternative optimale løsninger til det her problem. Jeg mener, at jeg har ikke sat mig ned og testet dem alle sammen, men der er nogle stykker. Så du kan meget vel ende med en anden rute, men med samme længde. Så du skal satse på at få den samme længde på turen. Så en sammenhængende rute, der har den samme længde på 36 afstandsenheder. Så er du i mål. Det var videoen om Traveling Salesman problemer. Tak for det.